Anders besluttede sig den efterfølgende dag for at opsøge sine biologiske rødder, og han drog nu ud i verden. Anders svømmede og svømmede og svømmede, til han til sidst nåede en ukendt kyst langt, langt borte. Anders besluttede sig for at tage ind til storbyen for at finde svar. Og han løb og løb og løb, indtil han pludselig fandt netop det spor, han havde håbet på. Foran ham stod en mand med hår på brystet og mandsmod nok for 10. Anders vidste, at dette pragteksemplar af et mandfolk måtte være hans savnede far. Turen gik til det forjættede land, og nu skulle Anders endelig genforenes med sin far. Hvorfor forlod du mig i junglen, helt alene? Jeg stod med jobbet som livredder i Baywatch i den ene hånd. Så stod jeg pludselig med en baby i min favn. Jeg måtte tage en hurtig beslutning. Så jeg blev nødt til at efterlade dig i junglen. Men elskede du mig da ikke? Jo. Selvfølgelig gjorde jeg det. Men presset udefra var for stort. Hvem kan ikke elske dig? Du er smuk. Du er dejlig. Du har masser af charme. Lad mig tage mine briller på, så jeg kan se dig ordentligt. Jeg græd virkelig, da jeg så dig. Men så bliver jeg glad. Jeg elsker dig, far. Jeg elsker også dig. Anders følte sig efter den lange snak med sit forbillede så opsat på at følge i hans fodspor, at han viede sit liv til livreddergerningen. Han vendte atter tilbage til storbyen i håbet om at kunne gøre en forskel. Mine damer og herrer, Anders er i dette øjeblik på vej ind på Bornholms Gymnasium. Hjælp mig med at tælle ned. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.